Hej derude, velkommen til. Det er jo blevet fantastisk sommervejr igen. Vi har jo lige haft en periode, hvor det har været en lille smule kølig, og før det var det jo bare virkelig, virkelig dejligt sommervejr. Og der fik jeg i hvert fald brug for at få mine shorts frem af skabet. De lå helt nederst inde på den bagerste hylde fra sidste sommer, og så fik jeg dem fundet frem. Og da jeg så kiggede på dem, så tænkte jeg, at jeg har lyst til nogle nye. Der er også nogle enkle par, som jeg tænker fra sidste år. Dem kan sagtens bruge, fordi dem var jeg super glad for. Så jeg vil vise jer lidt af de nye shorts, som jeg tænker kunne komme i garderoben. Og så vil jeg også vise jer mine to favoritter, som får lov at blive brugt igen fra sidste år. Fantastisk. Og hvad starter vi med? Jamen, vi starter med den helt klassiske cowboy shorts. Ja. Denim shorts. Den er bare sådan en all-time greatest. Det er jo en forholdsvis lys denim, og så med slid foran på låret. Det er en klassisk jeansmodel med lomme og lynlås, og også her på bagsiden, jamen så er den med baglommer også. Når vi nu er på bagsiden, så vil jeg lige vise det stykke her. Det bagstykke her, det er ekstra højt. Det betyder altså, at de sidder godt, de slutter tæt til op på lænden. Og så er der god plads til numsen, fordi det her stykke her imellem, at det er ekstra højt. Det er jo en shorts fra Sissi. Det er Emily-modellen. Emily-modellen kender de fleste fra Sissi Jeans også, og de sidder bare super godt. Dem er der rigtig mange, der er meget, meget glade ved. Og det er simpelthen Emily, der er kommet i en flot sommershorts. Den er halvlang, vil jeg sige. Den går til midt på låret. Og så sidder den forholdsvis tæt. Det er ikke sådan, det er super stramme shorts, og de har også et virkelig, virkelig godt stræk i korpestoffet her. De er altså rigtig, de kan virkelig give sig utrolig meget, så de er super behagelige at have på. Men det er et par shorts, som sidder tæt til benet. Yes. Hvis man nu gerne vil have en shorts, der er lidt længere, og hvor der sker lidt mere på, så er det den klassiske shorts fra Sandgård Basis. De laver jo også super fede jeans, som rigtig mange er glade ved i Carmen og Asli-modellen. Og Carmen og Asli, de er jo kendetegnet ved, at den ene model, som er Carmen-modellen, den passer til den runde kropsform. Altså brede hofter og brede lår, men hvor man har lidt talje. Og Asli-modellen, den passer til der, hvor man har en stor mave, men smalle hofter og smalle lår, eller man smalder i hvert fald ind der. Og det er to forskellige fasoner, og de er virkelig svært ved at passe det samme tøj. Så derfor har de lavet de to forskellige. Det findes også i shortsen her. Den er lang, kan man se. Nu har jeg gjort to forskellige ting. Man kan lade benet være helt foldet ud. Jamen, så går det faktisk helt ned til knæerne. Eller man kan smøge dem op, så der kommer sådan en klassisk cowboy-opsmøg. Og så sidder de jo midt på låret, lidt længere nede der, hvor man gerne vil have dem. De er også helt almindelige med knap og lynlås. Og på bagsiden er der også gode, rigtige baglommer, så man kan altså sagtens have lige en lille smule, en lille mønt eller et eller andet liggende der, hvis man vil bruge dem til noget. Men også bare, hvis man har en kort sommerbluse på, så ser det altså pænt ud, at der er nogle baglommer, der giver lidt fason. Lidt fason bagpå, og de her er jo selvfølgelig også lavet med god højde, så der er plads til numsen, og de slutter godt tæt til, og man finder den model, der lige passer ind. De har en ekstra god feature her. Det er frontskæring. Hvis du prøver at komme tæt på og lige se, så er der en ekstra syning herind, der går foran på låret. Når en buks har frontskæring, det har jeansene også, så syner selve låret faktisk smallere, fordi så ser det sådan set ud til, at det er det her stykke, der er låret, og det her er et stykke af siden. Det er simpelthen et lidt optisk snyd, der får vores lår til at se super, super flot ud. De er bare mega behagelige at have på, og selvfølgelig også i jeanskvaliteten. Gode strækbare, og det er en virkelig, virkelig god og kraftig jeanskvalitet med et højt indhold af bomuld. Så det er nogle rigtig gode shorts, som man sagtens skal have år efter år i sommergarderoben. Mm-hmm. Hvis man nu ikke er til det, som sådan er fast i stoffet og lidt langt, jamen så findes der faktisk også en cowboy shorts her fra Sensi. Men det er sådan en helt blød og lækker. Ja, den også, snyder lidt. Ja, det gør den. Den ligner en traditionel cowboy shorts, men den er helt blød og lækker bomuldskvalitet. Den har lommer også her, og det er faktisk nogle rigtig gode store lommer. Og så har den jo
bindebånd plus en rigtig god elastik. Det vil sige, at man kan få shortsen til at sidde rigtig godt fast i livet. For hvis man nu om sommeren fylder lommerne godt op med mobiltelefoner og solcreme og alt muligt, så ved vi godt, at så kan det godt ske, hvis man kun bare lige har en elastik i taljen, så kan det godt trække lidt ned i shortsen, hvis man fylder lommerne for godt op. Men det kan man altså her, kan man sagtens fylde lommerne op, hvis man har lyst til det, fordi der er bindebånd, så holder den altså godt på, på det hele. Hvis jeg lige tager bøjlen af, og vi kan komme tæt på elastikken, for den synes jeg simpelthen er så god, den her. Så er elastikken jo tredelt og god og elastisk. Og når jeg kommer indenfor her, så er det det samme på indersiden. Og det er jo det, der er tricket her, at hele elastikken er syet fast i linningen, så elastikken ikke kommer til at ligge og rulle rundt i løbegangen. Det er altså virkelig, virkelig godt. Så er der styr på både elastik og på shortsen. De er lidt mere loose. De er lidt mere loose. Ja. Det er sådan, det er en løs passet shorts, og der er masser af luftighed og afkøling i de her shorts. Det er der altså også i de næste par, jeg har taget med. De er ens, bortset fra printet, fordi det er også sådan en loose model. Helt, helt løs passet shorts med brede ben. Og dem her, dem kan man altså have på til lidt af hvert, vil jeg sige. Fordi de er løse og kan bruges helt afslappet, og hvor man, hvor man bare er lige på stranden eller i haven eller et andet sted. Men de har faktisk, når man kommer tæt på, hvis du prøver at komme ned på kanten her, så har de faktisk sådan en rigtig fin dobbelt opsmøg hernede, der er syet flot fast med en pyntekant. De har faktisk rigtig, rigtig fine lommer også her i siden, hvor der også er god plads. Og så den øverste linning her, den er faktisk fast på forsiden, ser super, super flot ud. Så man kan faktisk stresse den her shorts op, tage en lys skjortebluse på. Man kan putte den ned her og lade linningen komme til syne. Så har du faktisk en shorts, der bliver lidt pænere i brug. Vi har selvfølgelig stadigvæk en god bred elastik, som så sidder på bagsiden. Så det er en shorts, der både kan være afslappet og som kan dresses op, når den er med mønstret her. Og i den grønne med de store blomster, eller i den marineblå her. Ja, jeg kommer lige tæt på. Ja, for det er så flot et print, det her. Selvom det er blomster, så minder det mig faktisk lidt om en stjernehimmel, synes jeg, når jeg kigger på det. Så er det lige den tanke, jeg får her. De er simpelthen så super flotte. Og man kan jo sætte alt muligt farver til. Hvid og blå og gul lige i sæsonens modefarver. Det er altså, de er bare nemme at have på og bruge hele sommeren, hvor det bliver dejligt varmt. Skal man lidt en mellemting mellem, kan man sige, en fast jeans og så en loose shorts, så er Bengalin shortsen fra Sensi faktisk et rigtig, rigtig godt bud. Og det vil jeg prøve at vise ved lige at strække. Jeg tænker, at de fleste kender Bengalin-kvaliteten, men hvis man ikke kender den, så prøv lige at komme tæt på her lige og se, hvad der sker, når jeg strækker i den. Den er altså meget, meget blød og behagelig og rigtig lækker at have på, selvom når man bare kigger på den, jamen så ser den jo ikke, kan man sige, blød og eftergivelig ud, så ligner det fast stof. Det er det samme stof, som bliver brugt i jazzy-buksen, i twist-buksen, inden nederdelen fra Sensi og alle de fine piratbukser også. Virkelig en god, det er en god bengalin-kvalitet med rigtig meget viskose i, og det gør, at den er åndbar. Så selvom det er sådan en strækbar kvalitet, så kan man altså også ånde i dem her. Og det er jo sådan en shorts her, som jeg løb Berlin tynd i sidste år. Fordi den er pæn at se på, men utrolig behagelig at have på. Så den kan gå til hvad som helst. Og den har jo alt, hvad man ønsker sig af en shorts. Den har en rigtig god lomme, hvor der er god plads. Den har knap og lynlås. Den har en god linning, god elastisk linning med bæltestropper. Og så har den jo her indvendigt, hvor man kan regulere linningen. Så det vil sige, har man en kropsfasong, hvor man for eksempel har brede hofter eller brede lår, for at shortsen så passer til, jamen så skal man have en størrelse, der passer en her nede omkring. Så sker det virkelig tit, at så bliver de også for store i linningen. Det kan man altså kompensere for herved, og så spænde linningen ind, så den passer. Her skal man ikke ud og vælge en særlig model. Der er en model, som kan så justeres, så den passer til alle. Det er super smart, og det er rigtig mange af Sensis bukser, der kan justeres i linningen på den måde. Den afsluttes hernede også med et fint, sådan fast opsmøg, der er syet fast. Så det er ikke noget med, at når man går rundt, at så det begynder at rulle ned. Det er simpelthen fint forarbejdet herude i siden. Jamen der er der også kantebånd på syningen, så det ser flot ud. Så det er en, kan man sige, både en flot og en behagelig shorts at have på. Nu er det den sort, jeg lige viste frem her.
den findes jo også i sæsonens modefarver, som lige nu er den lyseblå. Den er bare helt, helt vildt populær. Altså den lyseblå farve ser vi jo i så mange ting. Den gule også, den er meget populær, men jeg tænker, det er en farve, der kræver en lille smule mod. Jeg skal nok lige tænke mig om at hoppe i den gule, men når det er sådan en høj sommerdag, og solen den bare skinner, så er den altså virkelig, virkelig super flot. Og så er der jo selvfølgelig den farve, som nok aller flest forbinder med sommerens modefarve, det er den armegrønne. Den ser vi igen og igen på rigtig, rigtig mange ting. Så yndlingsshortsen kan altså fås både i modefarve og så selvfølgelig den sorte. Nu tænker jeg måske, der er nogen, der vil spørge om din bluse. Ja. Hvad er lige det for en, du har på? Jamen, blusen, jeg har på her, det er sådan set en lidt særlig bluse, jeg har valgt at tage på i dag. Og det er fordi blusen her, den er lavet i det, der hedder Ecovero. Ecovero er en særlig viskosekvalitet. Den her, den er fra Pont-Neuf. Viskosekvaliteten. Viskose er et naturprodukt, det er lavet af træ. Lidt i stil med sådan, som man laver papir, ikke helt på samme måde, men der er viskose lavet af træ og træfiber. Og hver gang man bruger et træ til at lave Ecovero-viskose, så bliver der plantet et nyt. Og det er simpelthen et certificeret program. Det er højkontrolleret og et af de bedste bæredygtige programmer, der findes inden for tekstil og tøjfabrikation. Så det er egentlig derfor, jeg har valgt, både fordi jeg synes, den er rigtig, rigtig flot, den har et super flot mønster, men så også fordi den har det her bæredygtige issue over sig, at den er simpelthen lavet i bæredygtig viskose, hvor det træ, der er blevet brugt, jamen der er genplantet nyt. Så passer det også meget, meget fint med den pasform, som blusen her har. Den har jo faktisk en ret markant A-fason. Det kan jeg godt lide, når blusen sidder forholdsvis tæt til for oven, men så går rigtig godt ned, fordi så er der plads til både mave og hofter og lår, så kan man lige have det hele inden under blusen. Det kan jeg godt lide, så føler jeg mig tryg og sikker, at der ikke er noget, der sidder for stramt nede omkring maven. Og især også, når man har shorts på, fordi så er man jo i forvejen en lille smule bar på ben og på lår, så kan jeg godt lide, at toppen ikke sidder alt for stramt. Det er selvfølgelig smag, jeg vil have, men det var lige den, der jeg synes, der passede godt til. Det var også lige et sidespring. Jamen, jeg ved det godt, men det vil jeg gerne snakke om, fordi ja. Det er jo et af vores hjertebørn. Det er jo de her nye bæredygtige materialer og produkter, der kommer mere og mere ind. Og det vil vi altid gerne lige slå et slag for. Det må vi lave en helt anden video om, tænker jeg. Det synes jeg. Det fortjener vist sin helt egen snak. Yes. Røde shorts. Altså, det er også bare super, super smart og noget, der lyser op i sommerbilledet. Sæt alle farver til. Jamen, det er virkelig det er frisk og smart. Det her, det er fra Sandgaard Basisprogrammet. Dem kender vi jo også fra leggings, fra bredbindsbukser, fra capribukser. Den rigtig, rigtig gode bengalin-kvalitet her også. Den må du gerne komme tæt på, fordi den her bengalin-kvalitet, den er anderledes end Sensis. Den er mere mat i overfladen, og det smager behager, man godt kan lide en mat overflade eller en blank overflade. Den er også med et super, super højt indhold af viskose og meget lækker og åndbar at have på. Kommer jeg lidt i karambolæs med bøjlen her. Her har jeg altså også tænkt over detaljerne. Der er en god lomme, der er bæltestropper i, den gode brede elastik. På bagsiden her kan man se, at der er også det brede stykke heroppe, så der er altså også god plads her i længden, så man kan have hele bagdelen i, og elastikken slutter tæt til ind på lænden, så den ikke gaber. Så har den en fin lille detalje hernede ved benet, en lille bitte slids på ydersiden. Det betyder faktisk, at hvis man ikke har så lange ben, jamen så viser man lidt mere af benet, og så syner benet længere. Hvis man har lange ben i forvejen, så ser det bare smart ud. Det er sådan lige en lille fin detalje. Den her basis-shorts, den kommer selvfølgelig også i sort. Mm. Og den kommer også i marineblå. Men jeg synes, det var den røde, der ligesom er blikfanget. Det er den, der siger, den har lidt wow-faktor, ikke? Også når man kommer i en rød shorts. Skal man være lidt til pænere brug, jamen, så er det igen en rød. Men findes selvfølgelig også i sort, den skal jeg vise frem. Her har man faktisk et klassisk buksesnit. Den her er kendt for, at på forsiden, jamen der ligner den en rigtig buks. Den har læg, den har lommer, den har gode bæltestropper, men på bagsiden, der er den lavet af en blød, strækbar jersey, så den er virkelig behagelig og
og eftergivelig at have på. Så man har kombinationen af begge verdener. Du har en klassisk pæn buks foran, og så har du det bløde, eftergivelige, det rummelige bagpå, så man er både pæn og har det behageligt på samme tid. Den her, det er jo sådan en shorts, hvad jeg vil sige. Det er sådan lidt en business-aktig. Det er den lidt pænere shorts, som man kan bruge til alt muligt, men også hvis man skal være lidt pæn her i sommer. Og så kan man sige, at den røde, ja, den har wow-faktor, men det er jo den sorte, som kan man sige, det er den sorte, som er mest populær. Fordi her er det virkelig en klassisk short, som kan bruges til mange ting. Og kender man den allerede fra lange bukser eller fra capri-bukser, vi har den også som nederdel, kender man allerede konceptet her, hvor du har den rigtige buks foran og jerseyen bagpå, så vil man blive super glad for shortsen også. Jeg slutter af med virkelig en bestseller, altså en short, som vi... Kan vi måske se den i en anden farve, når vi lige går tæt på? Jamen, det kan vi godt. Den er nemmere at se i, i en lysere farve. Det kan vi sagtens. Den er i sort, det siger sig selv. Den her Indigo Blue, som den hedder, den blå farve, det er en helt igennem 100% bomuldsshorts. Den er fra Sissi. Den er lavet i det her lækre, bløde, krippede bomuldsmateriale, som vi kender fra hele Sissis bomuldsserie. Og den har altså også bare rigtig, rigtig mange fine features. Den har en god bred elastik i linningen. Den har også bindebånd, så de bliver, hvor de skal. Nu havde jeg lige hånden i lommen før, men den har altså også en god lomme, hvor man kan have hånden i. Og så har den jo igen det her med, at der er god plads bagpå, så elastikken den sidder ind ved lænden, så den ikke gaber. Og så har den faktisk en feature mere, som jeg kan vise på den... på den armegrønne, det er, at man kan altså knappe benet op her, så shortsen bliver en lille smule kortere, hvis det nu bliver rigtig varmt, eller det lige passer til det outfit, man har på, at shortsen skal være lidt kortere, så kan man altså rigtig meget med den. Og jamen, jeg tror, at det er nok ikke for meget sagt at sige, at den her shorts, det er jo en af de allermest populære, både fordi den kan så mange ting, den skal jo ikke stryges, den er nem at have med på ferie, og så er den bare behagelig og åndbar at have på. Og så er prisen, den taler lidt for sig selv. Den her shorts koster kun 149. Ja, det er billigt. Så det er slet ikke nogen hokus pokus i, hvorfor at bomuldsshortsen fra Sissi, den er så populær her om sommeren. Yes, og alle de produkter, du har vist her, dem kan man jo finde på linket, vi sætter til videoen. Lige præcis. Lige linket her ovenover, der yes. kan man se det hele, finde priser og komme ind og se, hvad det er for nogen. Fantastisk. Det er godt. Jeg vil bare ønske alle sammen en rigtig dejlig sommerdag, og vi ses. Hej hej.